Jeg sidder til en film, der handler om en bedragerisk nøgenmodel, der snyder verdens bedste skuespiller, så det ender med, at han drukner og fryser ihjel. Hun er en forbandet m***, og hun minder mig faktisk lidt om en, jeg kendte engang. Som Kasper Christensen sagde til mig i sidste uge, det er nemt at være utro, og det er også nemt at slippe afsted med det. Men hvis man bliver opdaget, så skriver Gulddreng en sang, så hele Danmark ved, at man er en forbandet møgsel. At man er en forbandet prissepasse.